Vi vil fortælle om meiose. Arvemassen fordobles inde i cellekernen og samles herefter i kromosomer bestående af 2 kromatider. Hver kromosom finder nu dens tilsvarende kromosom for det andet køn og danner et kromosompar. Cellekernemembranen, som er det gule herude, opløses, og centrioler, som flyder rundt i cytoplasmaet, danner tændtråde. De 2 kromosomer, der danner kromosomparet, bytter en del af deres arvemateriale, og denne proces kaldes overkrydsning. Kromosomerne samles nu tilfældigt i midten af cellen af de tændtråde, der før blev dannet af centriolerne. Og tændtrådene trækker nu hver kromosompar fra hinanden og trækker hver kromosom fra det individuelle par til de forskellige poler, og cellen deles nu i 2. Da formålet med meiose er at danne kønsceller, som har halvt så mange kromosomer som normale celler, bliver vi nødt til at dele cellerne i yderligere 2 celler, så vi ender med 4 celler, der har 23 kromosomer i hver. Der dannes derfor nye centrioler, der trækker kromosomerne fra hinanden, og der dannes en cellekernemembran om de tilbageværende kromosomer, og cellerne deles i 4. Vi har nu 4 kønsceller med halvt så mange kromosomer som en normal